Hej med jer derude. Nej, jeg har glædet mig til at vise jer den her kjole fra Go Couture. Ja, jeg har virkelig glædet mig til at hoppe i den. Og nu er jeg her, og den er helt, helt fantastisk. Så let, så fin i stoffet, sådan en, ligesom en anelse shine i det, altså utroligt flot stof. Og så elsker jeg bare den her farvekombination med det orange og det pinke. Der er lige sådan lidt snøre heroppe på skulderen, så man kan godt sådan gøre den endnu smallere og bredere, hvis man vil det. V-udskæring, elastik i livet. Jeg er 1,64 høj, og den går ned til anklen. Jeg har en stilet på nu her, og i størrelse small. Der er lommer. Lidt V-udskæring herom ved ryggen også. Altså den er virkelig smuk og virkelig, virkelig dejlig at have på. Rigtig fin også til sandaler. Perfekt kjole.